det var her Russian Hitman. Af en eller anden grund så optog mit game ikke, fordi jeg tror jeg var i gang med at optage, inklusive jeg lavede noget andet. Samtidig med at jeg klikkede på den der optag-knap. Så. Men det er fint nok, altså der er sikkert nogle andre, der har reportet Russian Hitman, for at være helt ærlig. Det skal jeg sgu ikke godt. Og i princippet, jeg mistede ikke noget, så der er jo ikke noget ved det. Altså hvis jeg mistede noget, så havde jeg selvfølgelig været med det. Og hvis politiet de stopper os, ikke, og spørger, at det syger virkelig, så siger vi nej. Vi skulle bare tage den over. Ja, vi siger bare, hvis vi var på vej over til politistationen med den, for at få den indpagnet. Nej, men hvis de så tjekker mit navn... Det er altså ærgerligt, Jonas, for der er en noob, der er gang med at lande ved drug dealer nu her. Sådan en person, der er helt alene nu her. Nej, hallo, prøv lige at overveje det. Jonas, jeg har jo en bounty på mig. Burde jeg så ikke tage med Simon? Jo, men... Jonas, han kører. Skal vi så ikke bare tage tilbage derned igen? Jamen det er jo bare, det er jo mere, hvis de finder drugs i den, så har de lov til at søge os alle, og jeg har en 100.000 altså, drenge, jeg skal bare have lockpicks, gennemsøger vi den, og så kan vi få alt det der, men der er politifolk lige nede for enden af gaden her. Så kører den op på bakken, Jonas. Nå, men jeg begynder lige at uploade min video til YouTube, jeg lægger mig bare lige her. Hvor fuck bliver jeg skudt efter? Optag det for helvede, optag det. Du har ikke gjort en dyt, så det er det. Nej, jeg bliver skudt efter. Lad os se. Fuck, er der skyder efter mig? Der er en combat lifesaver dernede. Jeg ved ikke om fuck der skyder efter mig. Jeg kan ikke se nogen mennesker på Emils omkreds. Det er en sniper der ligger et andet sted. For sure Russian Hitman. Altså det er det næsten. Den Sal eller Russian Hitman. Hvor er det det der. Kører de galt? En pund han har fået for. Det kan han sgu da bare lære. At man går rundt og røver folk. Jamen det er fandme humiliation at ham kendte. Men fuck der skyder! Det ved jeg sgu da ikke. Jeg kan ikke se hvor de er henne. Jeg løb den forkerte vej, det er fandme også til. Jeg kigger lige i tårnet. Ja, det er Russian Hitman og hans company. Jeg filmer det. Men er det tårnet dernede, eller hvad? I det grønne tårn, ja. Ja, hvor det nederen det der. Brug din kikkert. Bare jeg filmer det. Hold ham ud i chatten, og så siger, at jeg skal komme ind på Teamspeaken. Altså, hvis vi har et rum, kan vi ikke lave et rum derinde, Simon? De sidder begge to derinde. Hvad? Hvad? Nej. Jo, vi kan vist godt lave et rum derinde. Middeltid, så siger han skal komme ind og så sige, at du ikke har call-outet, så det er bandemål. Jeg skal lige se, om han prøver på at skyde efter mig igen. Hvorhen er tårnet, Jonas? Okay, nu sagde jeg lige situationen. Jonas, de kigger direkte mod dig. Ja, hvis de skyder på mig, så er de hjemme, for de har ikke initiator på noget tidspunkt. Og det her det er et nyt liv. Der ligger sgu da en bil omvendt der. Det er godt prøve, hvis den er unlocked. Kigger de mod os, eller kigger de ned mod politiet? Hvor I er? Hvorfor? Godt lige, de kigger over mod os. Læg dig. De kigger på mig. Ja, der er også en, der ham der, hans ven, han kigger over mod os. Se, hvor langt der er ned til. Jonas, jeg lige sådan en skildpadde på kig. Det skulle gå langt, skal jeg. De kigger over mod os, Jonas. Okay, det gør de. Jeg optager nu. Ja, hvis de skyder sådan. Og der er 15 minutter til restart kun. Altså, Så vi skulle nødt til at køre den ned, nå det. Kom Jakob, vi kører den ned til shoppen. Hvor langt er I nået? Hans ven har... Vi har slet ikke kørt. Jeg tror det er hans ven, jeg ved det ikke. Kom nu Jakob, hvis du vil med. Jeg ved ikke om det er hans ven. Jakob, kom hvis du vil med. His friend who's shooting you. Kom hvis du vil med, Jakob. Ja, det er Salle igen. Er det Salle? LOL. Optog du det? Jeg har det også på video, ja.